Jeg er en ældre digtermand. I min tid gik det ikke an at se en ny pige. Hun havde altid klokker på, korset og uldne sokker på, og dog unævnelige. Og ingen nok så kyndig hånd fik løsne dydens buksebånd. Nej, kødets lyst var satans værk, selvfølgelig var han satans stærk, men måtte altid vige. Man elskede med tøjet på, hvordan man egentlig fik små, er ikke nemt at sige. Antagelig brugte man et trick, og endnu helt forglemt teknik. I hvert fald blev vi født og svøbt et syndens kul, til vi blev døbt. Til først ved denne handling blev det for alvor accepteret, at der var noget godt præsteret. Det var en sjov forvandling. Til kun i blusel og med skam man avlede børn på det program. Ak, hvad har ændret den moral? En Luthers mod? Nej, er de gal. Man opfandt elastikken, da den fortrængte buksens bånd, forsvandt den gamle buksens ånd. Nu prises erotikken. Lynlåsen har skam sin mission. Åh, se den bare i funktion. Selv er jeg gammel nu og grå, og piger ser jeg aldrig på, tør nærmest ej beglå dem. Men de, der kender den slags, siger, at der er noget kønt ved piger, og så må man vel tro dem. Og glæd os da, o pige lille, ved dine ynders søde spil. Din linjeføring er enorm, en gammel krukkes ædle form, fra hoftens rund sig løfter. Spring ud i solen rent og frit, mens lys og skygge kysses blidt, hvor brystet fin sig kløfter. I kraft af dig bliver manden stærk, du er vor Herres hovedværk.